Hej, jeg er Niklas, og det her det er Niklas' kanal. Du er Niklas. What? Jeg sagde, jeg mente du er Niklas. Og i dag, der vil vi spille Five Nights at Freddy's 2. Og ja, det er et nyt spil, jeg lige har fået. Men Rette, husk nu. Jeg har ikke lige så lang tid, som du har. Nå nej, det var ikke på Fraps, det har jeg glemt. Vi spiller Five Nights at Freddy's 2. Ja, okay. Jeg prøver at lære mig, hvordan. Vi skal også have etteren på min kanal. Og wow, det er irriterende. Er den her hele tiden, ikke? Nej, den går væk. Det der sommerjob. Du skal lade være med at kigge. Fordi tiden går ikke endnu. Gør den ikke? Nej. Det gør den først, når det der kommer væk fra skærmen. Når det der kommer væk fra skærmen. Så det der. Ja. Jeg kommer til at tage min hånd ind foran. Sorry. Og vi skifter. Mm-hmm. What? Der stod 10% tilbage. Hvorhen? På skærmen. No. Niklas. Og nu skal vi kigge efter Balloon Girl. Altså hende der hernede. Skal vi ikke prøve at kigge efter hende? Jamen hende kan man heller ikke se, ligesom Foxy. Nej, det ved jeg godt. Men aktivist, hun er der. Du skal ikke sådan kigge dernede. Men, undskyld, jeg ikke lige kom til at forstå noget. Så. Det er irriterende, han tager så lang tid. Sådan der. Så, nu starter. Den der går slet ikke ned. Går den ned, den der. Løm lidt. Kigge. Baby chica. So cute. Han fortæller bare om dem. Ja. Vi har i det mindste cola. Vi har da ikke cola. Jo, vi har cola lige her. Lige der. Det er ikke sikkert, det er cola. Er vi ikke begyndt? Jo, klokken 1. Hvad? Niklas, kan jeg godt huske, at vi ikke kunne finde ud af, hvordan man drejer, som vi gjorde sådan her, ikke? Ja. Man skal bare trykke, ikke? Men Ralle, hvor lang synes du, den her video skal være? Jeg ved ikke. Vi kan prøve at klare nat 2. Det kan jeg godt. Ja, det ved jeg. Nat 3 skal vi prøve. Skal vi? Ja. Okay. Den kan jeg i hvert fald. Okay. Må jeg prøve først? Okay, sådan, fordi at sådan... Du prøver ja. Så prøver jeg 2, så prøver du 3. Og så prøver du 3, hvis jeg fejler. Ja. Det gør jeg sikkert, for jeg dør sikkert det første. Har du egentlig klaret til 4'eren? Ja. Nej. Den begynder. Så kig til dem. Kig lige hurtigt til dem. Ralle, gå lige ned og kig til Foxy. Du kan jo ikke se ham der, vel? Nej, det ved jeg. De går bare næsten aldrig. Natten, den er allerede 2. Klokken er allerede 2. Natten er allerede 2. Ej, hvor sejt. Cola. Niklas, skal jeg prøve bare at lade være med at whine vores music box? Nej, fordi så kommer de alle sammen. Det er mega sjovt jo. Jamen, så kommer de alle sammen. Og så selvom du har maske på, så springer de i hovedet på dig. Alle sammen. Så dræber de dig alle sammen. Jeg gider bare ikke. Prøv bare at lade være med at bruge den så meget. Men du kan ikke wind den op igen bagefter. Kan man ikke? Nej. Så den stopper dig hele runden. Så kan man ikke overleve jo. Niklas. Det er lidt scary i dag. Det er så scary. Det er skrækter. Jeg hader lydene der i Five Nights at Freddy's. De er væk. Og har Freddy han har fået åbne øjne, tror jeg. Nej, det har han ikke. Kig rundt. Gik ned i skakterne, vel? Nej, fordi jeg synes, jeg så tit. Balloon Boy. Han går ikke for anden runde. Men hvor er Bonnie? Prøv at bruge lys. Nå, det skal man jo. Ellers skal man ikke se. Ja. Brug du lys? Der er ikke der. Brug lys i andre steder. Vi skal også se Bonnie. Der er Bonnie. Ja.
Det er ødelagte Bonnie. Det er normalt Bonnie. Er der nogen her? Eller det er faktisk Toy Bunny, det hedder han. Hvor er det ved jeg? Men vi skal holde øje med Mangle og Foxy. Hvorfor? Nå nej, Foxy han kom først anden runde. Og det gør Mangle også. Nej, han kom tredje. Ellers så er der så. Prøv lige at se. Er der nogen, der skagter nu? Nej, fordi så vil jeg høre det der dum, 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 dum. Han er stadig der. Bonnie, han er væk. Bonnie han er nok. Kig livet, kig livet, kig lyset. Nå, jeg tror, jeg må kigge der. Hvor er Bonnie? Der er Bonnie. Han er tæt på. Han er tæt på den højre skagt. Nej, hvor bliver Chica af? Hun er stadig her. Han er i skakten. Bonnie. Wine! Wine it up again. Wine it up. Again. Nej, wind it back again. Wind it back again. Ja. Puh, klap, klap, klap. Vi er nødt til at kigge meget til Bonnie nu. Han er... To the ceiling, point to the floor, point to the window, point to the door. You can clap. Bonnie, han er så hyggelig, når man ligger der og sådan like, hello. Clap your hands. Der er en, der er kommet. Det er nok Freddy. Hvordan? Jeg er syg. Hvad er klokken? 5. Ryan, then wind it back again. Er Bonnie der? Nej. Er Freddy der? Ja, han er lige her. Lad os wine den her. Jeg kunne høre noget, der løb. Kan du høre, når det løb? Hvordan lød det sådan? Kunne du ikke lide? Men så er det, fordi Chica er i den anden skakt. Er han? Hvor meget flashlight har du? Du har så meget. Kig. Jeg har i hvert fald nok. Bare tag masken på. Ej, han kommer. Så stort. Nej, det er Kig i den anden skakt. der ligger Chica sammen. Skal der. Klokken bliver bare aldrig 6 lige nu. Fordi han er tættere på, vi bliver nødt til at wine den. Nu skal du holde iPad'en. Jeg ved det. Ja. Undskyld, jeg ikke Nej, kan det se skal dig. side, det skal side. Jeg ved det. Anden nej. Okay, den kan du godt klare, det ved jeg. Ja, hvis jeg klarer 3, kan jeg også klare 2. Jeg er mega heks til det her spil. Er der nogen, der er gået? Nej. Det er lidt irriterende, dine fingre og sådan der. Jamen, det var de da også for dig. Var det? Ja. Se Baby Freddy, han er grim. Hvor er det Baby Foxy, han er henne? Han, det jeg tror, man kan se, hvis det der mærkelige noget sker. Ja, det tror jeg. Men han er mega nuttet. Hov. De er ikke gået endnu. Det bliver nemt. Ja. Ham der myrdede børn, ikke? Ja. Du ved godt, skal jeg lige sige noget, ikke? Ja. Du ved godt, at meget sjældent, ikke? Så er der sådan en boks, ikke? Der kan der komme et skelet, sådan et robot, ikke? Uden noget, jeg ved, at nu kostyme på, ikke? Ja. Og så er der nogen, der siger, jeg ved, at nu, at det der robotskelet, ikke? Det var Golden Freddy's. Det var Golden Freddy normalt, ikke? Men så ham der har myrdet børnene, han har taget det der robotskelet ud, ikke? Og puttet det ned i den der boks, og så er han selv gået ind i Five Nights at Freddy. Nej, gået ind i den der guld Freddy og dræbt dem. Mangle er der. Er han? God, it's Mangle. Jeg vidste ikke, du kendte hans navn. Eller hendes navn. Hans navn. Det er en pige. Er Mangle en pige? Ja. Nu er Mangle der. Balloon Boy! Så han, hey, hallo. Nej, jeg har ikke hørt ham sige hallo. Hallo. Der er en, der er kommet. Det er sikkert Freddy eller Foxy. Ja. Det er Mangle. Ham skal vi bare blive ved med at kigge på, jo. Går han til væk? Ja. Hvad hvis du tager maske på? Så går han ikke. Men så springer han.
Det har jeg set på et billede, at Foxy og Mangle springer på samme tid. Altså, det er ikke altid, de gør det, men det er mega sjældent. Men jeg ved, de gør det på et eller andet tidspunkt. Jeg ved i hvert fald, at Mangle springer, for jeg har set et billede, hvor Mangle springer. Hun er sikkert væk, eller så er der bare kommet en ny. Okay, Chica. Hende skal man tage vaske på. Ikke? Nu er Mangle, og nu er Chica bare væk. Mangle skal bare ikke gøre noget. Jeg er så bange for, at Mangle han dræber os. Der er nogen i skakten. Eller hun dræber os. Der er en i skakten. Så kig dog ned i skakten. Det er Chica. Han er nede i den ene skakt. Først er det hun til. Vi mener også hun til Chica. Chica, Mangle og Toy Chica, de er piger. Det er de tre, der er piger. Nej, ikke almindelig Chica. Han er en dreng. Nej, de er altså Hej! Ja, de er alle sammen piger. Hej. Skal jeg sige hvorfor? Det er fordi, at Niklas, hvis du tager normal Chica, Toy Chica og Mangle, ikke, så er det Ladies Night, og Lady, det er jo en pige, og en Lady, det er jo en pige. Og det er også med normal Chica, så normal Chica, han er... Foxy, han er her. Gosh. Nå, så går han ikke. Ja, han går så hurtigt væk, Foxy. Hvem er så i skakten? Chica, og ikke nogen andre. Nå, Foxy, det er nok. Nej. Det er bare Foxy, sikkert. Nå, det er Freddy. Du må ikke blande Niklas spil. Wow, han gav mig også et chok. Men han kom ikke op i skakten. What? Nå, han kom lige ud, gjorde han ikke? Nej, det kan han ikke. Kan han ikke? What? Hvordan kan det så ikke være ved skakten? Jeg ved ikke. Hvordan kan det ikke være vi kiggede jo i skakten. Nå, Niklas, da du kiggede i skakten, ikke? Det kunne være, at han var allerede dernede, hvor man skulle trykke light. Tror du ikke også det? Mm-hmm. Det kan være det. Skal vi stoppe? Ja. Vi ses alle sammen. Vi fik et stort chok der, ikke? Ja, helt vildt. Hej. Ses alle sammen. Ses. Så rigtig godt i nat.